bare begynder. Der findes ikke nogen speciel måde, de her mennesker ser ud på. De ligner os andre. For at finde de her mennesker. I denne uge er der 25 millioner i onsdags lotto. For der er 7 millioner i første præmiepuljen og 18 millioner i superpuljen. Så husk at spille onsdags lotto. På danskbilferie.dk venter mere end 200 familievenlige campingpladser på dig. Nyhed: bestil sol- og badeferie med fly til lavpris på danskflyferie.dk. Elsker du film? Og død. Kan du tænke dig en nem måde at lege film på? That's fantastic! Fra 49 kroner om måneden. You messing with me right now? Gå ind på lovefilm.dk og vælg din favoritfilm blandt 13.000 titler. De første film sender vi hjem til dig. Du ser dem, når det passer dig. Når du returnerer filmene, sender vi den nye. That's how we roll in our house, baby. Ingen porto, ingen afleveringsfrister. Prøv i 2 uger helt gratis. Gå ind på lovefilm.dk i dag. Knockout-tilbud. Få 5 timers fri tale, fri sms og mms. Og nu også fri data til kun 149 per måned. Over 140.000 kunder har allerede skiftet til Unfone. Bestil nu på unfone.dk. Unfone. Alt inkluderet. Punktum. Branderne om at forlade gaderne.